Halløj derude. Jeg har en kort ekstra video til dig i dag. Som du muligvis har lagt mærke til, så har vi her på kanalen et par gange talt om den her nye coronavirus, som efterhånden har spredt sig verden over. Og nu er den altså også kommet til Danmark. I løbet af de sidste par uger har vi altså set folk herhjemme, der er blevet smittet med den her nye virus. Og det skal altså lige siges, at den her situation siden nytår har udviklet sig rigtig hurtigt. Så når du ser videoen her, ja, så er der muligvis allerede sket noget nyt. Men i dag får du altså lige en kort update på, hvordan situationen ser ud med den her nye coronavirus verden over, men altså også, hvordan situationen er herhjemme. Som vi har været inde på i tidligere videoer, så har den her virus altså spredt sig meget hurtigt. Her i starten af marts måned, der er antallet af smittede altså oppe over 93.000 mennesker, og antallet af døde har rundet 3.200. Langt de fleste smittede og døde er stadig koncentreret på de kinesiske fastland, selvom sygdommen her den efterhånden har spredt sig til mange lande. Det vi så også ser nu, det er, at virusen her, SARS-CoV-2, og sygdommen, som den udvikler sig til, COVID-19, den også er kommet til Danmark. Indtil videre så melder Sundhedsstyrelsen om mindst 10 smittede og mere end 100 mennesker, der er i hjemmekarantæne. Dem vi ved, der er smittede, de har en direkte forbindelse til det her relativt store coronaudbrud i Italien. Så man ved altså, hvor de er blevet smittet henne, eller i hvert fald i hvilken forbindelse, og man har været opmærksom på det fra starten. Lige nu mener Sundhedsstyrelsen ikke, at der er tegn på en ekstrem smittespredning i Danmark, men man er også opmærksom på, at det selvfølgelig godt kan ændre sig. Og netop fordi situationen kan ændre sig, så har Sundhedsstyrelsen skruet op for det, de kalder deres inddæmningsstrategi. Den går i al sin enkelhed ud på at opspore og isolere dem, man ved allerede er smittet, så de ikke kan smitte andre. Og også opspore dem, der har været i kontakt med de smittede, og isolere dem, indtil man ved, om de er smittet eller ej. Og hvis man har en mistanke om, at man kan være smittet, måske hvis man har været i et område med coronaudbrud, eller man ligefrem begynder at opleve symptomer, ja, så skal man altså kontakte sin læge. Og hvilke symptomer er det så, spørger du måske. Jo, de mest almindelige symptomer, det er simpelthen feber og tør hoste, og det kan også godt udvikle sig til vejrtrækningsproblemer og stakåndethed. Man kan også godt opleve problemer med maven, for eksempel diarré. Sygdommen kan så også give nogle mere alvorlige symptomer som lungebetændelse, akut luftvejssygdom og nedsat nyrefunktion. Og som du måske også allerede har hørt, så bemærker man heller ikke nødvendigvis, at man er syg, før man har været det i et stykke tid. Inkubationstiden, som man kalder den, kan nemlig vare fra omkring 5 dage og helt op til 2 uger. Og det er altså netop derfor, at Sundhedsstyrelsen er så opmærksom på, at folk kommer i karantæne så snart man har mistanke om smitte. Dødeligheden ved den her sygdom, den er heldigvis relativt lav. Den ligger nemlig lige nu på 3,4%. Og det er altså især ældre mennesker og folk med et i forvejen svækket immunforsvar, der bliver hårdest ramt af sygdommen her. Alle undersøgelser tyder på, at børn og unge slet ikke bliver lige så hårdt ramt af sygdommen og slet ikke får lige så voldsomme symptomer. Men uanset hvilken aldersgruppe man tilhører, hvor godt ens helbred er i øvrigt, ja, så opfordrer Sundhedsstyrelsen altså til, at man er ekstra opmærksom og tager de nødvendige forholdsregler. De omhandler som udgangspunkt, at man har god især håndhygiejne, at man vasker hænder lidt oftere end normalt måske, og at man ikke rører for meget ved næse og mund, og selvfølgelig også holder afstand til synligt syge personer. Det er jo de samme retningslinjer, vi kender fra almindelige influenzaudbrud. Ja, det var altså en lynhurtig update på, hvordan det ser ud lige i øjeblikket med den nye coronavirus. Som sagt, så er den jo kommet til Danmark, og vi har set nogle smittede efterhånden, men der lader indtil videre ikke til at være den store smittespredning. Heldigvis er der også flere og flere, der kommer ovenpå igen. Ud af de mere end 93.000, der indtil videre er blevet smittet, er over halvdelen altså allerede blevet erklæret raske. Så det er i hvert fald positivt. Men det var altså alt, jeg havde til dig lige i den her omgang. Vi kommer formentlig også til at lave noget om coronavirusen til søndagens afsnit. Det bliver vi simpelthen nødt til at blive ved med at følge op på, lige for en stund endnu i hvert fald. Husk i øvrigt, at du kan læse meget mere om coronavirusen på vores hjemmeside ildhvid.dk. Jeg har smidt et link til en rigtig god artikel nede i beskrivelsen under videoen her, så det kan du tjekke ud, hvis du gerne vil vide endnu mere om den sag. Jeg håber selvfølgelig også, at du synes om dagens video. Hvis du gjorde, så kyl endelig et like efter os. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og selvfølgelig, følg kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses.